Nu er der Broken Dreams på bas. Vi tæller strengen ned fra 1, 2, 3, 4, 5, eller 1, 2, 3, 4. Og så det her, det kalder vi for bånd. Første bånd, anden bånd. Til at starte med, så skal vi spille på tredje streng, anden bånd. Og så skal vi have anden streng løs. Tredje streng løs. Og fjerde streng løs. Hvad var det? Det var... Så der spiller vi fire på alle tonerne, og det første sted, man skal spille, det er fjerde streng, tredje bånd. 1, 2, 3, 4. Og så anden streng løs. Og tredje streng løs. Og tredje streng anden bånd. Tre gange træk, og så fjerde gang, der spiller man, og så går man ned på fjerde streng løs. 2, 3, 4, 5. Og nu prøver jeg at spille helt omkvædet. Så bruger man normalt bassteknik, hvor man falder ned på den næste streng. Og det kan man gøre med to fingre sådan her. Og det her, det kalder man støtteslag. Og det andet her, hvor man trækker, det kalder man... det kan jeg ikke engang huske, man kalder. Det var vist dagens lektion.